alt overflødet skæres væk, og så begynder leret pludselig at tage form efter en fladfisk. Men den skal have liv som flynderen på det dybe vand, med de lange finner i bølgende bevægelse. Og så ender den i ovnen. For inden er de rigtige farver smurt på. Sådan ser den ud bagefter, lige til at hænge op som dekoration. Der er til gengæld bevægelse i disse fisk. Lige fanget og fra bådene er de nu på vej ned ad en sliske og lige ind i gillelejefiskernes filetfabrik, som de selv driver. Det er spisefisk af høj kvalitet. Her statsminister Poul Schlüter i auktion med sit berømte Schlüterslag. Uden for Christiansborg kan man godt tillade sig et slag i luften. Det hentede på banen i Passebæk, som har 9 huller. 3 km derfra har Gilleleje Golfklub i Færle en bane med 18 huller. Det er en enkeltmands værk. Han købte 3 gårde og anlagde en golfbane, som i europæisk sammenhæng er unik. Der er andre naturskønne områder ved Gilleleje, som også skyldes enkeltpersoner. Som oldtidslandskabet Rusland med græssende Gotlands får. Det er ikke opkaldt efter Republikken Rusland. Det er snarere omvendt. Billedhuggeren Rudolf Tegner erhvervede det nordsjællandske Rusland og byggede et meget utraditionelt museum til sine skulpturer midt i det. Tegner var en meget omdiskuteret person. Hans værker er magtfulde og findes overalt. Til museet hører også en skulpturpark, som man næppe finder andet sted. Men der er andre museer i Gilleleje. Fiskeren her i en redningsstol illustrerer på en meget levende måde i skibshallerne tæt ved kirken, hvorledes man fordoms reddede folk i land fra et strandet skib. Museet består af store skibshaller, uden alt for mange montre til at samle støv. Ikke noget med bonede gulve, men et tyk lag gillelejesand, hvorpå miljøer er bygget op, som man kan gå rundt i. På den måde kommer de gamle udstillede både til deres ret. Motoren kender de fleste på lyden, men kun et fåtal har set dem. Det er en gammel glødehovedmotor, som der skulle en blæselampe til at få startet. Så begyndte dens hjerte at slå med taktfaste slag, som virkede beroligende i modsætning til det mere nutidige maskineri. Museet viser fiskerliv gennem tiderne. En sladderbænk i havstokken mangler heller ikke. En sådan elgammel sladderbænk findes i virkeligheden i Gilleleje. Den grønne bænk ved Lars Piers gavl hedder den. Her mødes godt folk, og der er halvtag over, for at man også kan sidde her i regnvejr. Er man tilhænger af det nostalgiske, så kan en rundtur i Gilleleje gøres med hestevogn. Også her er der tag over for at holde sol og regn ude. Og naturligvis er et skiberklaver med, for harmonikamusik hører en fiskerby til.
Han elsker musik, fest og farver i Gilleleje. Sommerens højdepunkt er Bakkefesten, der for øvrigt er Danmarks ældste byfest. Det er Bakkeselskabet, som har fundet på det. Indtægterne herfra har man siden 1918 brugt til at opkøbe strandarealer for. Selskabet er den eneste forening i Danmark, som har påtaget sig en sådan opgave. Samtidig er Bakkeselskabet Danmarks ejendommeligste forening. Man kan ikke melde sig ind i den, men man kan godt blive smidt ud. Det skyldes, at alle med bogpæl i Gilleleje automatisk er medlem. Det er et borgerligt ombud at medvirke efter evne ved den årlige Bakkefest, som varer i 3 dage. På festpladsen er der alene 500 medarbejdere. Ja, der er mange måder at komme til Bakkefest på. Martin Nyrup tegnede Københavns Rådhus, og han er også mester for den gamle toldbygning på Gilleleje Havn. Men ikke kun arkitekturen er kunst. Den findes også indendøre, hvor et af Europas fineste glaspusterier har til huse. Hvad der her formes og skabes, når vidt omkring i verden, for det er efterspurgt. Glas har man kendt i ca. 4.000 år. Det er et forholdsvis enkelt materiale, bestående af silikater i forskellige blandinger. Alt efter hvad glasset skal bruges til.
blæses luft ind i smeltet glas, vil det opføre sig som en legetøjsballon, der pustes op, og så kan man trykke det ud i forme. Det lader sig farve i smeltet tilstand. Man kan skære i det, som var det ler, smelte det sammen med andet glas, så for den rigtige kunstner har glasset ingen begrænsninger. Men det kræver fantasi, håndelag og påpasselighed at gøre det. Resultatet afhænger alene af talentet. Så er der vist tid til det mere jordnære hos glaspusteriets nabo. Her kan sejlerne få en snak med de lokale indbyggere. På stedet findes en tradition. Kommer der en sejler fra en klub, der ikke tidligere har ladet sig repræsentere i lokalet, så må klubstanderen afleveres til ophængning. Det kvitteres der for med en omgang. Skibe, som hugges op, får også ophængt deres navneplade. Den gamle Gilleleje Kirke har fiskerne selv bygget. Man ville ikke dele sogn med nabobyen, og det blev der meget ballade over. Søborg Kanal giver byen flodstemning. Nødvendige forsyninger kan det meste af døgnet erhverves i kanalkiosken. Og hos Belinda kan man leje cykler. Turistbyrået yder en service langt ud over, hvad der kendes fra andre steder. Munkerup Hus er en anden af Gilleleje kulturinstitutioner. Den enestående bygning var dømt til nedrivning, men straks blev dannet en ny forening, som overtog hus og park og skabte et kulturcenter til brug for skiftende udstillinger og vidt forskellige kulturelle arrangementer. Her er det Emanuel Ibsen, der udstiller. I 10.000 år har der fattedes mennesker i Gilleleje, så denne høvdingegrav er forholdsvis ny. Den er kun 5.000 år gammel. Et fantastisk bygningsværk, når man ser det indefra, hvor der er fuld ståhøjde. Ringen er sluttet. Det er der vinter i Gilleleje. Kun nogle få turister holder stand. I sit vinterhi af Gilleleje er der blot en arbejdsom by, som de fleste andre i landet, hvor livet går sin daglige gang omkring byens hovederhverv, som er fiskeriet.
Man siger, at Paris er en messe værd. Jeg, Stormmågen Thorkild, finder, at Gilleleje er en fanfare værd.